Når skraldemanden skal ind og hente dit affald, skal der være fri bane, og dine affaldsbeholdere skal stå rigtigt. Her er lige nogle ting, du skal huske. Så klarer skraldemanden resten. Der må ikke være mere end 10 meter fra vejen og ind til dine affaldsbeholdere. Husk også at stille dem, så hjulene vender udad. Så er beholderne nemme at trille afsted med. Vejen ind til beholderne skal være mindst 90 cm bred, og den skal have et fast underlag af fliser eller asfalt. Grus eller græs dur altså ikke, og det gør trin og trapper heller ikke. De må ikke være der. Du skal også lige have den store saks klar, for træer og buske skal være klippet til, så der er mindst 2 meter frihøjde der, hvor skraldemanden skal gå. Husk også at få trillebøren og træhjuleren af banen, når skraldemanden kommer. Og så er der jo lige haveslangen. Væk med den. Skraldemanden skal også kunne hente dit affald, når det er mørkt om vinteren. Så sørg for, at der er oplyst, både omkring beholderen og på vejen ind til den. Der skal også være ryddet for sne og is, så skraldemanden kan komme frem til din affaldsbeholder. Hvis der er en snevold mellem fortoget eller cykelstien og vejen, hvor skraldebilen holder, skal du lave et hul på mindst 90 cm i volden, så skraldemanden kan komme frem og tilbage. Ligesom der skal være ryddet for sne og is på hele adgangsvejen og rundt om beholderne, så de ikke sidder fast. Husk også at gruse adgangsvejen, hvis det er glat. Så bliver skraldemanden glad.